Hallo? Hej, Johnny. Hej Johnny! Hej. Hej Johnny, hvad så går det godt altså? Ja, det går rigtig godt ude på min bondegård. Hvad med dig og konen? Jo, jamen altså Johnny, ved du hvad, det går sgu bare super altså med, du ved, med isboden og konen og børnene og ja. Det lyder simpelthen bare så hyggeligt. Jamen det er bare så godt altså. Ja. Jamen ved du hvad Johnny, jeg har sgu tænkt på noget altså. Skyd fra hoften, lad mig høre. Ja tak, jamen hvad er demokrati egentlig for dig Johnny? Ja, det er faktisk et meget svært spørgsmål. Ja, altså det var derfor jeg tænkte jo altså. Jeg tænkte, så må jeg spørge sådan en klog en som dig, ikke også Johnny altså? Altså, for eksempel ude på min bondegård, farm. Ja. Der har jeg jo en masse dyr. Ja, det er rigtigt. Og de får simpelthen lov til at gå på samme mark. Okay. Altså køer og grise. Ja. Altså sår og orner, som grise er jo. Ja, altså selvom det er en han eller en hundgris. Ja, og kalve Ja. og heste og kyllinger og høns og katte. Og katte også. Hvad med hunden, Johnny? Nej, fordi de skræmmer simpelthen bare de små dyr væk. Nå ja, altså de ødelægger det ligesom for de andre, ikke også? Ja, de har sådan lidt et jagtinstinkt. Ja, det duer ikke jo. Ja, men alle de har simpelthen lov til at være der. Ja. Jamen ja, altså Johnny, ved du hvad? Jeg synes sgu altså... Jeg kan sgu godt lide det altså, Johnny. Jeg synes, det er en smuk tanke. Det synes jeg. Det synes jeg nemlig også. Ja. Det er derfor, jeg har valgt at gøre det. Ja, det er det her med plads til alle, du. Det er fandme... Det er sgu godt. Ja, men jeg synes, vi skulle gå hen og få en god is hen ved dig. Ja, altså nu har vi snakket lidt om demokrati jo. Og altså, Johnny, jeg synes fandme... Vi gjorde det sgu godt, altså. Det synes jeg. Vi klarer det godt. Vi klarede det godt. Det skal vi have. Men jeg kunne godt lige spise en bananesplit, du. Ja, og en chokonouga. Ja, det er den her vej, er det ikke? Jo, kom Johnny, lad os bare smutte. Johnny, han var lige ved at blive sindssyg af at tænke på, hvor hun kunne være. For tankerne havnede i en blindgyde, og han kunne ikke holde ud at tænke på det mere. Hun havde jo sagt, han snart ville komme. Hun havde jo sagt, hun elskede ham. Hun havde